Ja. Så er vi i green screen studie. Okay. Jeg ved ikke om ISO 400 det er for mørkt. Jamen er du klar? Så kører vi. The model. 3, 2. Jeg er lige ved at stille fokustræs. Ja. Fokustræs. Det skal være det nye navn. Fokustræs. Hej, fokustræs. Nej, så kan man lige se den der kamp derude lidt. Det ser godt ud. Prøv lige igen. Sådan der. Totalt akavet at stå her. Okay? Ja. Er det ikke meget godt, det der tager? Kan den sådan. Sådan der. Sådan der. Hold kæft, man, du skal have et andet stativ til en anden gang. Ja, have det sort. Jamen, det er da vildt belastende, det her. Jeg vidste slet ikke, den førte hen til vores mark, den vej her. Men det gør den så. Det er vin, det der. Det der stokke. Der er vin. Der er altså ikke så mange druer på. Jeg ved ikke, jeg kan et eller andet sted rigtig godt lide udsigten her. Det er også en god udsigt. Prøv at se, om vi kan tage den her. Nedefra. Det er jo sådan bare vores hus. Og man tænker, hvis vi går lidt tilbage, Ja, det er rigtigt. så må det jo være Location Scout 101. Det er jo bag Jakobshusene. Anyways. Vi skal finde et godt sted at filme her. Helt umuligt. Jeg kan ikke filme der, hvor vi havde regnet med. Ja. Det gør... Ja, ramt ud af... Det er et sjovt klip, det der, tror jeg. Ja. Det kan være en actionfilm! Ej, jeg har lavet mig optage, det gør faktisk ondt. Ej, min knæ. Har du en film, som du gerne vil? Nej. Har du en film, som du gerne vil anmelde til film? Hvad det, jeg skulle sige? Din film, hvad er som du gerne vil have i? Er den 17. marts? Din film kan være anime. Din film kan være en hvilken som helst genre, så længe den var... Nej. Så længe den er under film. Så længe den er fiktion. Ja.